Hvem er der flyver ind i vores lejlighed? Det er mig. Jeg skal forbi dig, AP. Det er mig, der vil stjæle det. Kan du fange det, Værsgen? Kan du fange det? Nej. Hvor meget det der er til? Kom så, Værsgen. Kan du fange det? Lige her. Tror du, misser det? Jeg fik et brød, eller sådan. Tre brød, eller sådan. Hvorfor er der kun et stykke? Der ligger måske noget af den her kiste, der. Så er der. Så er der mad om lidt. Høj, slap dog lige af. Okay, FPS. Min FPS døde ikke af det, men der var bare mange. Prøv lige at gøre det der igen. Ja. Men jeg ved ikke, at jeg har set det. En gang til. Så nu kommer der op fra. Okay, der døde den lige et halvt sekund. Det dræbte jeg mig selv. Din gravsten ligger herop. The mission killed by magic. What? Altså, jeg mister ikke liv af magic. Okay, vent. Duplikerede du lige alle dine ting, eller hvad? Jeg ved det ikke. Ja, der ligger en pickaxe af din spæde og sådan noget. Jeg tror, værsing er det. Yay! Jeg synes jo umiddelbart, at vi skal bande dem, hvis han får hacks. Mit toast. At last ASD. Har du lige... Jeg fik lige din... Nej, Saki! alt er mit! Og den her, hvad gør den her magi? Nej, Saki! Au, hallo! Den her kan du blive det lige. Saki! Hvad er det her mining? Eller? Den har altså kreativt navn ASD. Jamen, det var sådan, det gik hurtigt, og så kunne jeg spørge om, hvad jeg skulle navngive den, men jeg kunne ikke få lov til at rename den. Jeg føler mig lidt som sådan børnehavebarn eller sådan noget, når I render rundt i det der hazmat suit. Nej, du gør det heller ikke bedre for dig selv ved at tage et vandfald på hovedet. Hej, goddag, velkommen her. Nu skal vi herop, men nu skal vi lige høre nogle forholdsregler, når det er, vi er herop. Fordi der kan godt. Au! Ingen magi, når vi står i cirklen her, må jeg lige pointere, okay? Regel nummer to, når det er, I ser en isbjørn. Så løb. Sæt ind i jeres bil, kør væk. Du må ikke skyde isbjørn, de er fredet. Regel nummer 3. Vi spiser kun sæler. Ingen bør, ingen våben. Regel nummer 4. Jeg stikker af. Okay. Nå. Pika, pika! Skulle vi starte, eller hvad? Nej, jeg skal lige finde den helt rigtige her. Okay. Skal jeg da også finde den skifter hat her nu? Nej, først når du accepterer. Okay, cool. Sådan. Ej, jeg kan ikke se noget, mand. Hvad laver I? Det er ikke fair. Jeg kan ikke se noget. Helt ærligt. Hallo? Saki, hvad laver du? Ej, jeg kan ikke se noget fra hatten. Damish. Hvad laver du, mand? Hallo? Okay, jeg er klar. Ja, det er for at sige. Let's go. Hallo alle sammen, og velkommen til noget moddet Pondus konkurrence med luftskibe. Ja, yeah, den har ikke noget navn, som vi tydeligvis godt kan høre. Demisian, AP, Værsinger og mig selv er klar til at dyste i discipliner, som ikke er helt stålsat endnu. Men indtil videre har jeg ladet folk prøve at bestemme nogle regler, og de regler, de kom op med, er, at vi skal bygge et luftskib. Den skal igennem den bane, som jeg har bygget her. Og på det luftskib, der skal være 10 motorer, må der max være. Man kan godt putte mindre, hvis man ikke kan lide fart. Det er også i orden, hvis man gerne vil tabe. Okay. Så skal man have en eller anden form for maskot, hvor det skal være et levende dyr af en eller anden art. Og jeg har så Safarinet, hvis der ikke har. Så der må jeg ud og finde et eller andet. Og der tænker jeg også, at der er point for kreativitet og eventuelt navn. Og det finder vi ud af. Og så var der egentlig kun en regel til, at det var for, at man skulle tabe. Og han er her ikke, så han er automatisk tabt. Det var det, som min seer kunne finde ud af, at der var regler. Men jeg tænker, at vi løbende kan bygge nogle ekstra point på, hvor fedt man får designet sit luftskib, og eventuelt hvor meget plads der er inde i, eller jeg ved ikke, vi kan finde ud af nogle kategorier, mens der er vi i gang med at bygge det. Hey, du kan ikke se det, men jeg har lige sådan en hånd op i luften her. Får vi motorer, eller er det noget, vi burde have skaffet selv? Jeg har herhenne, i den her kiste, er der nogle forskellige farver. Det kan man bruge til at farve luftballonerne med. Jeg kan ikke se, hvilken kiste det er. Nej, det er øverste til venstre. Ja, okay, der. Og der er mission 2 motorerne, men der er steam engines derinde. Og ja, så er der nogle blocks, I kan bruge. Nedenunder er der coal
så der skal ind i de der engines. Der er også nogle flere, hvis det endelig skulle være. Og så er der nogle floaters. Der er et stykke af det her, hvor man skal ned på vandet. Eller man kan gå ned på vandet. Man kan også bare flyve, hvis det er det, man har lyst til. Men der er lidt hurtigt at bruge de her floaters. Så er der ellers bare en hel masse uld her, som man kan bruge til at farve. Og string. For når man har farvet uldet, så kan man bruge string til at lave det om til balloner. Yeah. Og hvad I ellers skal bruge blocks, der kan I gå ned og farme. Eller så kan I tage tilbage til basen og lige tage, hvad der I har i reserven. Okay. Alright. Alright. Super. Hey. Jeg spiller guldæble, hver gang I gør det der. Goddammit. Lad være med at teleporte mig. Eivind, hvor du hoppet hen? Hvis du kommer herop igen, så har jeg tilfældigvis en advanced dislocator i overskud. Helt tilfældigvis, hvordan må det ske? Kan I allerede se, hvad det er? Det er en... Fortnite bus. Ja. Det var det, der var mest foreslået, jeg skulle prøve at bygge. Enten det, eller også en af de der flyver fra Star Wars, men jeg kunne bedst lige bygge den her. Nej, hvad siger jeg? Nej. Det er min. Hvad? Det er min flyver. Det er også mærkeligt, sted, den er placeret. Hvad skulle du forestille? Oh my god, det er levitation. Hvorfor var det ikke noget længere damage? Den er meget sød, den der. Nej. Den kan ikke samle noget flyve nu op. Nej, det er okay. Den holder. Oh my god, den skyder efter jer. Ja. Men hvad, skibet, er det her sendt nu? Ja. Ja, fint. Burde der ikke ske noget? Ej, det er selvfølgelig uheldigt, at jeg opdager min design floor nu. Hvad er din design? Den kan ikke komme ned igennem målet. For ej, Saki. Du bliver den flotte ballon af. Nå, vi er back, og vi har alle sammen bygget et skib, og vi er klar til lige først give det nogle point inden for nogle forskellige faktorer, vi ligesom har sat, og bagefter så kan vi så flyve om kap. Hvad siger du? Tag den hat af, så du kan se noget. Nej. Altså, man kan, okay, men lad os starte med hver sin skib. Man kan tydeligvis se, at han har haft en hat på, så man ikke... Altså, men jeg ved ikke, hvor det er henne, jeg kan ikke se. Han har ikke anet, hvad han har lavet herovre. Det er så tydeligt at se her, at i hvert fald, at man kan se, at der er sådan en ringholder hernede. Ej. Sorry. Min magi gik lige ud der. Jeg har sådan en anti-drøbholder hernede, fordi det er en soft ice, der er ved at smelte godt og grundigt. Yep. Og der sidder så en krømmel med navn Barkley ovenpå. En krømmel, men kun sådan en, det er sådan... Det er et bøjse. Det er Barkley-bøjse. Er det... kan man godt spise den her i Danmark, eller er det kun til det kinesiske marked? Den er i hvert fald til det danske marked. Man kan få den hos Lytters Is. Du kan godt, der må du godt bare æde hunden. Spændende. Det er jo ikke en rigtig hund. Han er jo lavet ud af fondant eller skuff. Hvordan kommer du ind i den? Jamen, altså det er sådan, altså jeg højreklikker bare på den. Ellers hvis jeg ikke lige har assemblet den, så slikker jeg lige toppen af. Og så... Bum. Okay, så du kan ikke have nogen gæster med på din is? Deler du is med folk, eller hvad? Det er sgu da ulækkert. Hallo? Der kan man få en ske eller sådan noget, det ved jeg ikke. Okay, jamen, hvis I kommer herover, så er der et rumskib, der er inspireret af Tintin, månen tur retur. Og jeg kan ikke sige, at der er noget til. Den er virkelig, virkelig hurtig. Og der er faktisk også plads til at folk kan sidde med i den. Det er måske ikke den bedste sædepladser, der er lige nu. Jeg kan lige prøve at mount, og hvis I prøver at hoppe ind. Ej. Se, der er umiddelbart ikke så hyggeligt at være hernede jo. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan højreklikke på den. Jeg kan heller ikke højreklikke. Altså, jeg kan fortælle jer så meget, at når man kommer ind, så er der en meget ubuden gæst herinde. Der er, ja, nogle små kildefødder hernede. Det er mit pet, og den hedder Karsten. Kille. Min plan er, at den kaster jeres pets ud, hvis den ikke er så sur på mig hele tiden. Men tager du skade af det der? Ja. Super godt. Det er umiddelbart dårligt design. Det trækker ned, men så må det jo være. Oh, hvor flyver du hen, Damish? Damish strækker i falsk her. Ja. Yes, jamen herovre ved startlinjen, der hænger AP Super
bomber killer machine med kæmpe missiler. Hvem har snottet på den? Hey, hvad snakker du om? Det ligner, at du er fløjet igennem en snotsky eller sådan noget. Det er Team Frog. Vi er de grønne. Hvad i alverden? Se min hjelm. Bum, bum, bum. Og så, det er gennemført. Og så har man heroppe i grønt. Der er sådan en tema. Et tema? Joe Gunner. Som har en... A. Poulsen, the pilot, eller hvad? Kæmpe riffel her. Kan han ligesom The Mission's Pet godt skyde os andre? Først når han bliver rigtig, rigtig sur. Okay, så han er useless. Han er virkelig tålmodig, så... Kan han ramme? Så har vi motoren her bagpå. Med ild i. Missiler, den er... armt med to kæmpe nukes på siderne. Ja, det er selvfølgelig rimelig risky. AP, men jeg sætter pris på, at du gør det nemmere for mig. Det er mest, jeg har et pet, der gerne vil hilse på dem der, eller sådan. Og så herinde, der har vi kontrolcenteret. Det er smart. Og der er plads til, en person. Og man kan rent faktisk næsten se ud. Der er 360 grader view der. Et sted, hvor der ikke er det. Det er herinde. Sidste ting, det er min boost. En Fortnite boost uden ballon, fordi den kan ikke være der, for så kan man ikke komme ned under målet. Hvad var det, du sagde sådan der? Jamen det, okay, men vi kan ikke komme indenfor. Man kommer indenfor her om bagved, der skulle have været en dør. Det var der ikke, for så crasher det hele. Og så kommer man direkte ind til Kai. Ej, kan han lige lade være? Nej, men han gør der ikke noget. Han er venlig. Jamen han er en lyd. Eventuelt betaler med popcorn. Og så er der ellers, altså her der er plads til hele holdet, ikke? Så er der det. Der er ikke bare én passager. Der, jeg kan lige assemble her. Lige, der er rimelig meget plads til squats der. Hvorfor skal jeg sidde hernede ved Kai? Hvorfor skal jeg? Det er den bedste kigger plads rimelig meget på mig. De andre kom ind, og kan der kun være én? Der kan kun sidde én på. Pis, så er der ikke nogen grund til, at så mange sidder. Det, jeg kan det skal selvfølgelig jeg kan ikke lide, jeg kan ikke lide, hvordan han kigger så meget på mig. Så lad os tage hul på den første kategori. Okay. Kategorien er, fortæl os, hvad den første kategori er. Første kategori er kreativitet. Og vi kan starte med min. Fri til fem. Okay. Skal vi skrive noget, og så... Og til ned. Ja, og så skriver vi det samtidig alle sammen. Ja. Gør det. Okay, klar? Jeg giver ikke selv karakter på den, vel? Selvfølgelig. Fordi det bliver dumt. Er I klar? Tal ned, Demis. Okay. 3, 2, 1. Nu. Man kan ikke give halve for helvede, altså. Det var selv, der engang gav halve. Jeg startede på 2, og så tænkte jeg, måske en 3'er. 2,5. 3. I'm sorry. Okay, 2,5. Altså, jeg giver 3, fordi... Du er ikke selv fundet på det, men det er den forholdsvis aktuelt, og det har noget, altså den er sådan lidt luftballonagtig. Så har vi den, der får munden i blød for... Til at løbe i vand for helvede. Ja, tænderne til at løbe i vand. ja. Skal jeg tælle ned? 3, 2, 1, nu. Okay, I trasher den. Hvordan er den? Det er jo bare dig, der har været sulten. Nej. Jeg har ikke gået og haft lyst til softice hele dagen. Det passer altså ikke. Og det, altså, hallo, den får en til at... Pointen var, at den smager så godt, den får en op på den lyserøde sky, ikke? Hallo, det der... Og soft ice er så luftig, eller... Ja. Du kæmper hårdt for at få den op på to der. Smager så godt. Så er der The Missions. Jeg fornemmer, at der er en eller anden form for hævn her, men vil du... Nej! Ej, det med det power. 2. 1. Nu. Ej, det skal nok. Hvad er det op til 5? Ja. 1 til 5. 4. Hvor så man venlig mod mig? What? Det. Jeg udfører ikke hævn. Og så er der AP-ministeren Snotklat Hop. Hey! Det er ikke det, den hedder. Snotskibet. SS Snotskibet.
skal lige slappe af. Ej, nu, den er pæn. Okay, er vi klar? Hvad, ja. Det viser du til eller noget? 3, 2, 1 nu. Okay. Sådan. Ej, det er faktisk det bedste karakter der til snotklæden. Sådan. Okay, jeg kan fortælle jer så meget, at vores stemmer er... Nej, vi venter med at tælle op til sidst, ikke? Ja, okay. Hvad er den næste? Næste kategori er pet. Hvad er det for et kæledyr, man har valgt? Hvad er det med et navn? Er det noget kreativt? Passer det ind i et tema? Min første pet. Det er en frø, den hedder Kai. Har det noget med Fortnite at gøre, spørg I? Selvfølgelig har den ikke det. Møjste Maja. Præcis. Det er noget sumpen i sådan en lamaen. Kan den godt... Nej, jeg skulle have haft en pis, der ikke. Der var ikke nogen, der nogensinde dropper dernede. Men yes! Åh, ja. Der er en lama. Ja, jeg skulle have taget en lama. Det synes jeg ikke, vi skal fokusere på. Jeg synes, vi skal fokusere på, hvad det er for et kæledyr, jeg har valgt. Giv nogle stemmer. 3, 2, 1. Ja, det er selvfølgelig uheldigt, det er det da. Ja, jeg synes, den får 3, fordi det er en rimelig speciel kæledyr, og jeg kan godt lide Kai. Tak. Det sætter Kai. Jeg synes, den ser lidt for sulten på mig. Det bryder jeg mig ikke om, især ikke, når jeg har en is. Jeg frygter lidt, hvis du flyver forbi mig. Han har en kæmpe tunge. Hop, jeg mangler halvdelen af mine lækre, smækre, lækre is. Og det er heller ikke en, der lige hænger på træerne her, vel? Man har sgu lidt for at finde ham. Ja. Direkte ind i en anden dimension, han faktisk hed ud fra. Det kan godt lige pointere. Det trækker ned ligesom, at så du kidnapper ham lige fra. Det er bare lidt stemning til turen. Ja, okay. Okay, jeg så godt, der blev placeret en blok der. Ja, men... så er der krymmeldyret heroppe. Den var faldet af. Bøjsje. Ja. Barkley-bøjsje. Oven på isen. Det er prikken over i. Altså, når folk de lige skal have en is, så vil de også gerne lige have lidt ekstra. Nogen får guf, hvis det er med kugler. Ja, nogen får en fødskum. lidt krymmel. Jeg tager et enkelt bøjsje. Bum. Smager lidt af sismofyt, har jeg fået at vide. 3, så I kan gøre klar til at stemme. 2, ja. 1. Hvor er min TNT? Jeg tager det der TNT. trashet. Altså, jeg vil sige så meget, det er en helt normal hund. Og jo, men det er jo en hund. Og Barkley, det er altså sådan et irriterende navn til... Han har været med i en episode. Det tæller op. Kom her, Vish. Hallo, det er faktisk en ret speciel hund. Jeg har fået den fra et pet, tror jeg. Ja. Jeg havde dårlig samvittighed over den anden. Ja, så kommer sandhed frem. Kom til mig. Okay. Ja. Så er der Karsten. Ja. Det var en ghast, jeg fandt inde i Nether, fordi jeg gerne ville have nogle ghast-tiers. eller hvad? Altså, jeg har jo den der spawner, så jeg kan klone dem. Så men det er den originale? Nej, det er den originale. Ja. Så den har givet mig ghast-tiers, den der. Yep. Og så må I godt stemme 3, 2, 1 nu. Jeg glemmer at trykke enter. Ja, det er godt, det der. Det er bortset fra Saki. Jamen, jeg synes Karsten, det er et for simpelt navn. Det har vi gået og kaldt den i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Men jeg kan godt lide, at den skyder efter folk. Ja, det er en god pointe. Altså, ja, det får det til at lyde, som om det er en rumraket, og den siger sådan... Hvis du bare havde sådan 5 Karsten på én gang, så havde det været perfekt. Ja, jeg er bare bange for, den skyder mig hver gang fra nu af. Sidst, men ikke mindst, i det grønne hjørne, Joe the Gunner. Der er jo, altså udover at han ligesom passer i temaet, så er han jo udstyret også med en sniper rifle. Ja. Ja, hvad for en sniper rifle er det der? Ja, lad os bare kalde det det. Ja, det er pænt. Nej, for helvede nu. Den gider ikke at være hen på din is. Hvad har I lavet? Hvad lavede I? Han har en vagthund også, okay. Der var nogen af jer, der trykkede på den. Barkley, tilbage med dig. 2. Super fedt navn. Okay, top karakter herfra. Yes, jeg simpelthen elsker den. Jeg synes navnet er perfekt. Og jeg kan godt lide det der ligner en rifle, selvom det ikke er en rifle. Lidt i at tænke, den ikke kan noget. Det er måske det eneste, men jeg synes ikke, jeg trækker ned. Det er lidt ærgerligt. Ja, men fordi min kunne noget, så træk det op til 2.
Du har navnet, Amish. Jamen altså, hvor er lige at se den. Det der havde jeg slet ikke tænkt på at bruge som kæledyr. Den sidste kategori er, hvor godt designet ens luftskib / vaffelis / rumskib / raket / Fortnite bus er designet. Jeg tror du, det var den, hvor spiselig den er. Nej, den har sat en stor tyk streg over spiselig. Okay. Når vi starter med min. Ligesom den anden kategori, den der med hvilken ligner mest en bus, den blev også strøget. Hvor godt den virker? Altså, hvor pæn er den? Hvor pæn okay. Synes du, det her er? Okay, jeg er klar. Ja, okay. Jeg er også klar. Jeg er nervøs. Jamen, hvis du tæller os ned. Nå, okay. 3, 2, 1, nu. Jeg var faktisk ikke klar. Det tager jeg imod med kyshånden, det der, fordi jeg synes faktisk ikke, at den blev særlig perfekt. Nej, nej, jeg tager den tilbage, sorry. Nej. Det kan man ikke. Man kan ikke tage den tilbage. Det er den ikke. Du har ikke ballonen, så derfor. Bom. Jeg tænker altså også lidt på den som med ballonen, hvis jeg skal være ærlig. Ja. Men karakteren holder med ballonen. Jamen, jeg vil sige, det er banen, der er designet plakeret. Jeg ved ikke, hvem der er idiot. En eller anden hat, der er designet det, så man ikke kan komme ned under med en ballon. Du må lige vise et klip af det, hvis du har det med det hele. Det ser altså godt ud. Ja, og før det var jeg crashed første gang. Fordi jeg så kom til at sidde helt forkert. Okay, så er der værsinger, altså waffleys. Der skal I jo lige huske på, ikke? Når I ser, hvor sulten bliver I. Kan I mærke? I godt lige? Kunne I godt? Ja, jeg vil bare lige sige, altså jeg holder jo virkelig meget af dig, hvad jeg siger. Altså, udover det her, kan vi jo virkelig godt lide dig. Ja, lige præcis. Det er ikke... Ja, det må være et stort femtal. Det er jo ikke, dig, vi skal rate lige nu, jo. Altså. Nej. Og med det sagt, 3, 2, 1, nu. Okay. Så er det mig, der giver den laveste igen. Nej. Var der rage quit derovre? Jeg hopper mig ind i bussen, for jeg er klar til at hoppe. Jeg skal hoppe i Tilted Tower, det hele. Salty Springs. Ja, og her skal I ikke mærke til, at raketten den er tændt, fordi der kommer ild ud af bagen på den. Og også, at der mangler et ben, eller... at der skal være tre ben, men han... Det er meningen, der skal være tre ben. Det er fordi, så kan den lande på vandet. Der er floaters nede i bunden. Så tager jeg lige en halv op. Okay, er vi klar med en 3-2-1'er? Ja. 3-2-1, go! den var ikke 0, fordi at det er nogenlunde flot ild, men altså, den er, ligner jo slet ikke den fra Tintin på nogen måde, og ligner sådan en tyk lille prop, så. Jeg vil give hver ting ret i, den ligner ikke den fra Tintin. Jeg kunne ikke lave den rund. Nej. Altså, så er det ildbaget, så er nice ud. Er den ikke også rød og hvidtærnet eller et eller andet? Jo, men vi havde en bug med, at når vi fjernede blokke, så forsvandt de. Det jeg hørte, det er undskyldning. Der mistede jeg alle mine redstone blocks, jeg havde tilbage. Så den blev ikke så hvidtærnet, eller rødtærnet. Den er meget hvidtærnet, hedder det. Altså, jeg har jo min pointe med, at roret sidder udenpå. Altså, jeg ved godt, at vi har diskuteret det, men det trækker altså også lidt på. Ja, jeg kan godt forstå det, men jeg takker alligevel på, tror det er højere end én. Altså, det er også lidt utaktisk at være den sidste, er det ikke? Altså... Ja, jeg har det ikke. Jeg er ikke for at hævne, jeg gjorde det. Nej. Jeg har argumenteret. Ja, det er klart. Jeg er klar, mand. Jeg kan håndtere det. Bare kom med det. Okay. 3, 2, 1, go. Det er ikke dårligt. Det er sgu godt nok. Værsinger, altså... Altså, skyderne her på siden, den trækker du op. Men, snot overlaget. Havde det været en anden farve, måske?
Man, jeg lakerede den lige lidt ekstra temaagtigt, for ligesom at lade det grønne gå igen, mand. Gør dig! Det er selvfølgelig rigtigt et eller andet sted, men Bad decision. Det er okay. Tak for det, drenge. Hey, vent. Jeg tror, at der er nogle pointe, der skal trækkes fra her. Joe the Gunner hedder ikke længere Joe the Gunner mere. Der var jo et femtal, jeg gav det, også på grund af navnet. Hey, stop så. Gjort. Historie. Må ikke ændre historien. Kør. Lad os komme ind i vores ting. Hvem har vundet? Jamen det kan vi gøre op bagefter. Okay. Hvis det er, man får sit kæledyr med igennem banen, får man 3 ekstra point. Og vi får henholdsvis 4, 3, 2, 1 point, alt efter hvilken position der er, du kommer på, ikke? Nej, det er fint nok, så man er ret tæt, selvom man flyver dårligt. Ja, og det har intet at gøre med, at jeg ikke kan se ud gennem mit skib og regne med at få en rigtig dårlig placering. Okay, hvor starter vi? Jamen, vi skal igennem alle portene. Jeg tror, det er lidt lige meget, hvor man starter. Vi kan nok ikke starte... Det er mest jeg, det er dyr, det er aggressivt. Okay, alene. Sådan der. Jeg tror, vi er good. Jeg tror lige, jeg bakker lidt her. Jeg starter bare lidt bagud. Okay, jeg tænker bare, at vi bare kan starte. Jeg tror, det er lidt lige meget, om man starter... Altså, hvem der starter først og sådan noget. Hvorfor dykkede mit luftskib lige pludselig? Hvad, så vi siger... Vi siger 3. Er alle folk klar? Ja, ja, ja. Kender vi banen? Nej, overhovedet ikke. Nej, men det finder I ud af. Den lærer I. Skal igennem alle portene. Og hvorfor er der lava, Saki? Lava. Jamen, det tror mig, det kan du se, når, og du kommer til at kunne se det. Det ser fedt ud, når det er, at de kommer igennem lava. For de brænder. Okay. Men hvad sker der... Går de i stykker? Ja, okay. Nej, de går ikke i stykker. Bare, at man ikke AP og Værsinger mister nogle point på den lave der. Det må vi jo se, hvad der sker. Det bliver lidt spændende, synes jeg. Fordi vi har puttet vores pet udenbords. Ja. Jeg går snilt og puttet ham ind i, men han er jo et boys. Jeg tror også, lavaen går igennem. Jeg tror ikke, det bliver beskyttet af blocks. Ja, der er altså selvfølgelig heldig, at jeg har en Karsten. Der fylder rent. Ja, men det, ja. Okay, ja, det er rigtigt. Jeg er klar. Okay. Jamen, 3, 2, 1, go! Okay, jeg var ikke klar. Åh, nej, hvad laver jeg? Så, flyt jer. Nu skal jeg skal. Nej, hvorfor dykker den? Jamen, det er en god ting, for du skal rigtig langt ned på første bord. Nej. Jeg kan ingenting se, altså. Hvorfor flyver jeg opad? Åh, nej, jeg er nede i vandet. Jeg er for langt ned her. Ja, ingenting... Ej, hvor du meget fat på! Du er panorama. Vent i Værsingers isvaffel. Han har gjort noget klogt ved at lave den så simpelthen som muligt. Jeg kan ikke se noget. Der er ild i min også. Nej, ingenting se. Der er ild i passagersædet. Hvorfor går du op ind? Der er ild i passagersædet. Der er en, der blokker mig. Kom igennem den port. Nej, Buckley. Der var dig, Værsinger. Jeg kom igen, Huni. Kai, wait up. Kai, for helvede. Rip Kai. Nej! Og det er simpelthen uheldigt. Det er det da. Men jeg kan se, Bakke lige er faldet af. Han er heller ikke med igennem. No! Hvorfor er den legit går opad hele tiden? Kom nu, opad. Descent. X. Jeg kan ikke se noget som helst. Jeg ser intet. Kan man F5? Øj, det man kan... det er meget godt. Altså, min 360-view lige nu, den er altså ikke helt dum. Nej, det er golden. Jeg har kun forruden, og det er det. Men jeg føler, at jeg bliver blokeret af dig, AP. Er det sandt? Det kan godt være. Hvem er det, der flyver ind i mig? Det er mig. Jeg skal forbi dig, AP. Jeg vinder! Jeg er igennem! Okay, vi er halvvejs. What? Okay, der var noget smart. Jeg bygde noget rigtig småt. Det vidste jeg da ikke. Nej, det vidste jeg da heller. Eller jo, det er råd. Jeg havde bare lyst til en isvaffel. Nej, hvor det svært. Jeg kan se Saki, så jeg er ikke helt bagud. Nej, men jeg kan se AP's... dit skib, det fylder AP. Og jeg overhælder dig der. Jeg er midt igennem. Jeg er lige flået forbi dit cockpit, kan jeg se. Nej, du er jo, det er jeg. Jeg er ved at se en kanon. Der får jeg fart på. Jeg er igennem AP. Det er en overhælding. Ej, hvor er det svært at komme igennem her, jo. Hvorfor har man også lavet sin skib så stort?
Du kan da se, hvad du laver. Ja, men jeg kan ikke rykke mig. Jeg ender med at sidde stuck ind i løben. Hvad sker der? Fremad for helvede. Nej, jeg kan ikke komme højt nok op. Der er TIE Fighter'en. Wow, hvem er det, der kommer der? Karsten! Nej, Karsten! Karsten! Nej! Han blev kvælt i en væg. Nej, det var alle mine point. Jeg havde tænkt mig, at jeg skulle vinde jo. Hvad er det der ild i der kommer fyrende? APS. Jeg er i mål! Man kan ikke se det! Ja! Hvorfor ikke det? Det var alle mine point jo. Jeg havde vundet, hvis Karsten ikke var død der. Joe er også gavn. Ja, Barkley er også væk. Okay, så er ingen, der fik kæledyret igennem. Altså, Barkley er helt i her. Okay, jeg så ham nede i vandet. Han er TP'et. Han er TP'et. Ja. Jeg skulle bare lige se, om vi var på vågne. Min side er på taget. Nå, er det den, der ikke kan dø? Han var der ikke lige før. Eller hvad? Han var der ikke lige før. Jo, han var. Han er der ikke på taget heroppe. Der er ikke nogen oppe på taget her, AP. Jo, der er. Hvad snakker du? Jeg kan godt se ham, men han hedder ikke tak, Joe Danish. Connor. Jeg kan ikke se ham. Det er en ny, fiskemand, det der. Jeg kan ikke se ham. Jo, Danish, du kan se ham. Jeg kan godt se ham. Tak. Tak. Den færdige sjæl i den her gruppe. Okay, men det er jo 4 point til Værsinger så. Turbo Vaflen, mand. 3 point til mig. 2 point til AP. Og 1 point til Damage. Og så AP fik også, han er den eneste, der kom ind med sit kæledyr, og det er 2 ekstra point. I like it! Ja, jeg troede, det var mere. Jeg troede, det var 3, sagde Det er rigtigt. Sagde jeg, kan det ikke 4, sagde du? Nej, hallo, AP. Han sagde 3. Jo. Sagde jeg ikke 2 for at få kæledyr? Det kan godt være, jeg sagde 3. Nej, du sagde 3 eller 4. Du sagde 3. Ja, men altså, ja, der er nogen af os, der vil sige, 2 er mere fair, ikke? Altså, du bliver altså lige nødt til at flyve den her bane. Jeg gider ikke, hvis jeg kommer til at snyde. Det er... Du må have snydt. Jeg forstår slet ikke, hvordan det kunne gå så hurtigt. Nej, jeg tror jeg sad fast i alt. Gars åbenbart også. Nej, det har jeg ikke. Jeg har flået helt legit. Og min keybinding, så en eller anden grund, så når jeg trykkede nedad, så kørte den også opad nogle gange. Så det gik helt galt i starten. Jeg tror, vi har et ret klart resultat. Ja, det må være mig. Easy win, man. Easy win. Okay, vi skal have et podium næsten. Har vi blocks lige at bygge? Første, anden, tredje, fjerde plads. Det er lavet, men det er vigtigt for, at det ikke er grimt, men... Okay. Jeg kan godt, at vi skal relog måske alle sammen, for jeg kan ikke se AP. Jeg kan ikke se The Mission, tror jeg. Ja. Skal vi starte nedefra på en fjerde plads? Ja. Okay. Med 10,13 point på en fjerdeplads. Kan vi få Værsinger op på podiet? Nej. Tillykke med det, Værsinger. Bare rolig, dreng. Jeg har den her. På en tredjeplads med 10,46 point. Kan vi få Damishan op på podiet? Nej. Pokkers. Jeg var sikker på, at jeg havde vundet den. På en anden plads med 12,36 point. Kan vi få Saki op på podiet? Det er urutineret. Jeg skulle nok have sagt førstepladsen der, for nu er der ikke noget spænding på, hvem der vinder. Og på en første plads med 15,43 point kan vi få AP-licious. Yes! Tak for det. Tak for det. Med sin dejlige frøhat og leder af Snopraketten. Tak for det. Okay. Vi sender Værsinger væk. Nu er... Værsinger. Og det, du har vundet af, AP, er... Ja? Pokalen, du lige får her, lige om lidt i her. Jeg skal ikke tage dig navnet, jeg ikke lige har fået renamed den. Men der er pokalen. Ja, tak. Du må lige selv rename den til vinderen af... Det har ikke noget navn, den kommer an til. Ja, det er din. Ja, tak for det. Nej, det er min snutter Barkley. Nej. Jo. Nej. Du er da selv droppet ned i det der. Nej, du tapede mig herover og så faldt jeg ned i det. Og så tapede Barkley herhen.
Så er der jagt til sidst her. Hvad? Jeg bliver jagtet af en eller anden. Jeg ved ikke hvad. Jeg bliver eksploderet. Det er en creeper. Jeg ved ikke, hvor mange slime pets jeg har tilbage. Hvor mange... Den der, der viste, den er altså fuldstændig crazy. Ja, jeg tror bare ikke, den røg langt nok. Bag. Jeg har kun gå 8 golden apples tilbage. Au! Bliver du overhovedet ramt af det der, Ejmen? Ja, ja. Men har du dør? Jeg dør ikke. Eller jo, jeg dør hele tiden. Okay. Der døde jeg igen. Jamen tillykke til AP for at vinde, og tusind tak fordi I sad så med på den her video. Jeg håber I godt kunne lide den. Kan I have det rigtig godt derude. Farvel. Hej hej.